I 1953 gik dørene op til Vesterø Havnekirke. 54 år senere var dens rolle som kirke udtjent. I 2008 åbnede Læsø Kur og Helse, Danmarks første klimabehandlingstilbud til psoriasispatienter og et center for afslapning og velvære. Den gamle kirkes tårn, der er det første glimt af land, den besøgende ser fra færgen, står tilbage, i dag med glastag som erstatning for de røde tegl. Læsø Kur og Helse er en syntese af arkitektur, historie og beliggenhed skabt af arkitekterne Friis og Moltke, der har tænkt i et stiliseret klitlandskab. Besøgende orienteres i receptionen om de mange muligheder, der er i centret. Efter omklædning frister det store saltvandsbassin. Vandet indeholder 5% salt, eller lidt mere end i Kattegat, men hos os er det opvarmet til 27 grader. 3 gange om dagen kontrolleres badevandets kvalitet. I det ene hjørne af bassinet er der en spa, der sprudler hver 5. minut. Har du ømme muskler, kan du prøve det, vi kalder vandfald. 3 mindre saltbassiner tiltrækker sig nok særlig opmærksomhed. I dette bassin er der ufortyndet restlage fra Læsø saltsydderi. Det vil sige vand med 30% saltindhold, eller det samme som i det døde hav. Det er 37 grader varmt. Du kan ikke gå på vandet, men flyde ovenpå. Men lad det blive til en kort visit, og fortsæt eventuelt i de 2 andre bassiner med 12% salt. De er også 37 grader. Det er i disse bassiner, at folk med psoriasis og eksemlidelser finder lindring. Mange behandler sig selv over en 14-dages periode, ved simpelthen at bade her 2 gange en time hver dag. Saltet sammen med den afstressende ro og den skønne natur, der er Læsøs adelsmærke, hjælper mange af med deres lidelser, i hvert fald for en tid. Mange vælger også at stresse af i det udendørs spabad, hvor saltvandet er opvarmet til 37 grader. Herfra kan du rigtig nyde udsigten over Kattegat i en indramning af klitter. Om sommeren er der rig lejlighed til også at solbade. Er vestenvinden en anelse for skrap, er der lise for krop og sjæl at hente i det, vi kalder solhaven, eller i vores hvilerum på første sal, hvor du kan skue ud over Kattegat og ane Pikkerbakkerne og Frederikshavn i baggrunden. En tur op i det gamle kirketårn giver mulighed for at se Læsø fra flere sider. I vores præsentation skal vi ikke glemme vores saunaer eller dampbadene, hvor der kan vælges imellem et med eukalyptusduft eller et med lavendelduft. I dampbadet har vi stillet et kar med ægte Læsøsalt, så du kan prøve at skrubbe din hud med saltet. Prøv efter dampbadet og saunaen vores koldvandsbassin. Vandet er 13 grader. Velværen er helt i top, hvis du forkæler dig selv med for eksempel en Læsø-kur, udført af vores dygtige spa-terapeuter. Saltpeeling, indpakning i alger eller ler, ansigtsbehandling og massage er blot noget af det, du kan vælge i en pakke eller hver for sig. I centret er der også et rum med en saltinhalator. Mange med KOL eller en anden form for åndedrætsbesvær benytter chancen for at inhalere forstøvet salt. Flere har efter en eller flere behandlinger fortalt os, at de har betydeligt færre vejrtrækningsproblemer efterfølgende. Du kan orientere dig om Læsø Kur og Helse på hjemmesiden saltkur.dk, hvor det også er muligt at booke et besøg med behandlinger. Læsø Kur og Helse byder velkommen til velvære i de timer, du bruger hos os.